Opgave 1. Aarstiderne er en distributionsvirksomhed, der sammensætter forskellige pakkeløsninger, hvor du kan få kasser med mad leveret til din dør for en vis pris. Der er mange forskellige former for pakkeløsninger, de sammensætter. Du kan få alt lige fra en slankekasse, som hjælper dig med at holde din diæt eller din slankekur, til en børnefamiliekasse, hvor du, hvis du for eksempel er en travl familiemor eller far, som har brugt hele dagen på arbejdet og ikke har tid til at købe ind efter du har hentet børnene, kan få leveret en hel uges aftensmadsportioner eller aftensmadsopskrifter leveret til din dør, pakket på is, så det kan holde sig længere tid, med opskrifter, så du egentlig eneste du behøver at gøre er at få det lavet. Vi ser, at de potentielle kunder til det her er sådan nogle, som jeg lige har forklaret nu her, børnefamilier, som simpelthen har så travlt en hverdag. Måske har de 2-3 børn, 2 børn måske, hvor at efter en hel arbejdsdag på kontoret, skal du hente dem i både vuggestue, dagpleje eller folkeskole, hvad man nu ved, og køre dem hjem klokken 5 om aftenen. Der har du ikke tid til at gå ud og købe ind. Derfor giver den her hjemmeside der en form for lettere. Den hjælper dig med at gøre det hele hverdagen lidt lettere, ved simpelthen at hjælpe dig med at levere maden eller indkøbsvarerne direkte til døren. Opgave 2. I opgave 2 har vi fundet 2 primære segmenter inden for salget eller markedet for økologiske varer og økologiske produkter, og dem har vi simpelthen valgt at tage udgangspunkt i. Begge har de samme adfærdsorienterede variabler, som er, at de begge går op i sundhed. Det er meget sundhedsorienteret i hele taget det her marked inden for økologiske produkter. Vi har også fundet ud af via vores segmenteringsvariabel, at det er oftest det her, at de køber økologi, oftest er et vanekøb, som er en beslutning, og simpelthen er en beslutningsproces, de har taget ud fra deres opvækst, om de er vokset op med, forældrene har købt økologi, om deres økonomi tillader simpelthen, at de kan købe økologi, og derfor mener de, det er en god idé, eller om det simpelthen er deres livsstil, det kan også være alle tre, som gør, at de køber økologiske produkter ind. Vores første segmentgruppe er børnefamilier, og det er det simpelthen fordi vi kan se, at der er rigtig mange forældre, der simpelthen sætter en ære i og sætter virkelig mange midler i, at deres børn skal få en sund opvækst ved hjælp af sunde produkter som økologiske produkter. Det ses oftest, at de har en middels høj indkomst, hvilket giver dem økonomisk grundlag til at kunne købe økologiske produkter. Og man kan se meget i deres købsbeslutninger, at de simpelthen går ind for, at de skal være sundt. Den anden segmentgruppe er unge par, og der tænker vi simpelthen, at de har også lav til høj indkomst som den første her, og at de er i alderen mellem 25 til 60 plus. De er på den her store skala. De går meget op i sundhed. Det er for det meste nogle provinstyper, nogle storbytyper, som går meget op i sundhed og har en meget aktiv livsstil. Hvis vi ser på årstidernes målgruppe, vil det være enlige par, børnefamilier og travle mennesker. Det er dem, som er villige til at bruge ekstra penge på økologi. Det er dem, som har travlt med arbejde, og derfor ikke har tid til at lave aftensmaden. De gider ikke bruge den ekstra tid i køkkenet, den ekstra tid på at handle, så de sparer den her tid. Det er dem, som har stærke holdninger til dyrevelfærd eller miljø. Opgave 4. I opgave 4 skulle vi udarbejde en persona for den pågældende målgruppe, og vi har valgt at lave en målgruppe, der hedder travle bymenneske. Her i denne persona kan vi se, at vi har et ungt par. De er begge to højt uddannede. De er i begyndelsen af deres ungdomsliv, eller deres voksne liv. De er i aldersgruppen 24-36 år. De er begge to højt uddannede og har velbetalte stillinger, hvilket gør deres økonomi relativt høj. De bor begge to i det indre København,
går meget op i sundhed, at det er økologiske produkter, at det er rigtig sunde, ingen sprøjtegift, ingen noget, hvilket også er grund til, at de har nogle stærke holdninger til miljøet. Det kan også ses, da de kører rundt i miljøvenlige biler, og igen betyder også, at de har meget stærke holdninger, hvad angår økologi. De er begge to meget aktive mennesker og har en aktiv livsstil uden for arbejdspladsen, hvilket gør et køb af økologi mere ideelt til. Købsadfærden om handelsårtiden. Jeg vil tage udgangspunkt i en travl børnefamilie. Først har vi et behov. Og med udgangspunkt i Maslows behovspyramiden, så er der behovet sult. Altså det fysiologiske behov for at få noget at spise. Et andet behov, det kunne opfylde, vil være egobehovet. Altså, se mig, jeg køber økologisk, og så få noget anerkendelse igennem, at man køber økologisk. Sociale købmotivet er bandwagon. Fordi nu når alle ens venner og bekendte køber økologisk, så skal man også selv gøre det. Man hopper ligesom med på bølgen. Købstypen vil være vanekøb, da man har besluttet sig for at købe økologisk, og sådan bliver det. Købsadfærdstypen vil være den rutinemæssige adfærd, da det er vanekøb med mærkeloyalitet. Beslutningsprocessen. Processen er ikke særlig lang. Da man først kommer til sin problemerkendelse, hvor man indser, at man ikke har lyst til at lave aftensmad selv. Derefter søger man information og finder frem til årstiderne. Man søger efter diverse alternativer. Til sidst når man frem til sin købsbeslutning og bestiller sit første måltid mad. Efterårskøbsadfærden vil for eksempel være, at man spørger sine børn, om de kunne lide maden, og derefter tager sin bedømmelse ud for det. Køberoller. Initiativtageren kunne være moren eller faren, der har besluttet sig for, at de ikke gider at lave aftensmad længere. Konsumenten er dem alle sammen, da de alle sammen spiser maden. Disponenten, det er forældrene, da det er dem, der køber og betaler for maden. Influenten, det er børnene, kan det være, da det måske er dem, der siger, at de har lyst til at prøve det. Og køberen, det er den eller de personer, der køber det, altså forældrene kunne adskille sig i den fysiske butik, da der netop er flere varer, flere valgmuligheder. Det kunne forringe mærkeloyaliteten og forlænge beslutningsprocessen.